egentlig altid godt kunne lide at spille fodbold. Både fra da jeg var lille, men også nu, når jeg er blevet ældre. Og det, der har gjort, at jeg har haft den her fodboldglæde, det er egentlig det her med, at man har det her sammenhold på et fodboldhold, og på den måde dyrker den her fælles glæde om at nå så langt som overhovedet muligt via nogle ambitioner. Og det har jeg selvfølgelig også for mig selv nogle ambitioner om at nå så langt som overhovedet muligt ved at sætte mig nogle forskellige mål. Og det har jeg egentlig også gjort ved, at jeg har været med i det her Herning Elite-projekt ved at få 3 morgentræninger om ugen inde på Sønderjærskolen, hvor jeg så har trænet i Tjørring, både 7., 8. og 9. klasse. Og ved at de her 3 årgange træner sammen, så har det selvfølgelig nogle forskellige fokuspunkter, ved at man nok som 7. klasse elev har nogle større udfordringer i forhold til det fysiske, nu når man spiller med nogen, der er større og ældre end en selv, men også med det taktiske, ved at de nok tænker lidt hurtigere end en selv. Hvor man så som 9. klasse elev har skulle tage lidt mere ansvar, både for de små, men også for en selv, ved at ens egen udvikling skal tages hånd om, ved at på den måde blive ved med at udvikle sig og se, hvor man mangler nogle færdigheder. Lige nu så går jeg så ind på Herning Gymnasium, hvor jeg lige nu er i gang med et grundforløb for at finde ud af, hvad jeg egentlig vil. For eksempel ved studieretning, men også med morgentræning, om jeg vil fortsætte i det her Herning Elite-miljø, eller om jeg vil stoppe med det og for eksempel have en Team Danmark, hvor jeg kan vælge at tage det her gymnasieophold over for 4 år i stedet for 3. Der er heller ikke noget, jeg vil lægge skjul på ved, at jeg godt kunne tænke mig at komme på et kvindelandshold en gang. Det er selvfølgelig en pigedrøm, som ville gå i opfyldelse, hvis det nu skete. Og der er jo også rigtig meget i medierne lige nu omkring det her kvindelandshold, nu når det gik dem så godt her til EM. Og man kan sige, at jeg egentlig også er på det rette spor nu, når jeg spiller på U19-landshold. Og lige nu står jeg og skal til at tage til Litauen med U19-landshold, som sagt, hvor vi skal til EM-kvalifikation. Om at gå videre til EM, hvor vi blandt andet skal møde Litauen, værtsholdet, og så Rumænien og Slovakiet.